Op igen. Det var også charmen, det. Kom nu, hold nu op. Du har tabt det spil til mig. Ja, det har jeg faktisk. Jeg skal have noget lys. Sådan, jeg skal have noget lys. Lad mig holde for øjnene. Nej, jeg skal have den anden hånd. Det er så stor lyset. Så kan du fjerne den. Ja, jeg skal have den der. Flemming. Ja, klar. Det er bare lige ind, og så er det væk igen. Ja, jeg skal have den der. Ellers smadrer det Nej, bag. så vil han ikke. Er du klar? Nej. Kom nu. Kom nu. Okay, kør. Jeg tror ikke, det var varmt, ja. Det er ikke særlig varm. Skal vi have en ny? Nej, ikke lige nu. Ikke lige nu. Okay, det går ikke engang rundt, jo. Lad os tage en mere, mand. Det er fint nok. Er du klar? Jeg skal ikke have nogen lige nu, jo. Jo. Enig, du kan ikke mærke det nu, jo. Jeg skal da vide, hvad der sker der med mig. Hvad der sker med mig? Tak for i aften, drenge. Jeg kan ikke komme. Skal du have mere? Tak for jer. Ej, ikke lige nu. Jeg siger, se hvad der sker. Ja, den er Det er fint,